I denne screencast vil vi fortælle om HIV og AIDS. Simian immune defect, også kaldet SIV, er en af verdens farligste virus. For mange millioner år siden i Afrika blev makakaabernes forfædre smittet med SIV, og i løbet af noget tid lærte de to at leve sammen. De afrikanske stammer, der havde kontakt med makakaaberne, skjult og SIV var derfor en trussel for resten af menneskeheden indtil det 20. århundrede. HIV er dermed ikke en ny virus, men en virus udsprunget af SIV-virusen, der er sprunget fra aber til mennesker 3 gange gennem tiden. Forskellen er, at HIV kun smitter mennesker, mens SIV smitter både mennesker og dyr. Dette kan forklares ved, at SIV er en zoonosis, det vil sige en infektion, der findes naturligt i dyr, men har evnen til at smitte mennesker. HIV er overordnet den virus, der giver AIDS, og HIV-1M er den primære HIV-1-undergruppe, i daglig tale kaldet HIV, og det er den, der er årsag til HIV-AIDS-epidemien i verden. De to er mindst smitsomme og findes primært i Asien og Sydvestafrika. HIV er en letivirus, der forårsager kroniske og dødelige sygdomme. Det er en del af retrovirusfamilien, der er en gruppe af Ravers DNA-transporterede RNA-virus. De bruger et DNA-polymerase-enzym, der i cellen oversætter retrovirusens enkeltstrengede RNA til dobbeltstrenget DNA. Dette DNA integreres i værtscellens eget DNA og danner så grundlaget for produktion af nye viruspartikler. HIV forårsager immune defect syndrome, altså AIDS. Smittevej. Samvær med personer, der har HIV, har ingen smittefar. Det er vigtigt at pointerne er, at der heller ikke er nogen far ved berøring, eller hvis man rører vel den samme gaffel eller lignende, heller ikke vil urin eller afføringer. Det kan overføres ved ubeskyttet sex. Køen her er 0,1% ved vaginalt samleje, men ved andet samleje kan risikoen være op til 6%, hvis man er den modtagende part. HIV kan dermed smitte gennem slimhinderne i munden, penis, intertarmen og gennem moderens mælk. Risikoen for at få HIV gennem ubeskyttet sex er stor, hvis du har sår eller rifter på slimhinderne eller andre søgsygdomme. Gennem blod. Det kan for eksempel være ved brug af forenende kanyler eller forenet blod ved transfusion, selvom sandsugningsligheden i dag er meget lille i Danmark. Smitte fra mor til barn. Der hyppigt sker under fødslen, smitten kan også forekomme under graviditeten eller ved amning, eller man kan se også i brystmælke. Risikoen for smitte fra mor til barn er 25% til 40% ved amning, og 15% til 25% vil ikke amme. Risikoen for at smitte andre er stor i de første 3 måneder efter at smitte, og når man har udviklet et. Selvom HIV-vækster er påvist i alle kropsvæsker, er det kun blodprodukter, og cellevæsker, der regner for at være smitsomme. Nogle er i stor risiko for at få HIV end andre. Homoseksuel eller biseksuel mænd. Personer, der er omvokset i et land, hvor smitterisikoen er meget høj. Stiknarkomaner. Og udlandingsrejsende eller uden nationalitet, der har været i landet, hvor HIV er meget udbredt. Barn født af en HIV-smittet mor.
Sygdom og sygdomsforløbet. HIV har ikke noget selvstændigt stofskifte og angriber derfor CD4-positive lymfocytter, der er en undergruppe af hvide blodlegemer. De har en afgørende rolle i immunsystemet. Nedbrydelse af disse gør kroppen mere modtagelig for andre infektioner. Selve virusen transkriberes i T-lymfocytter. Virusgenmateriale inkorporeres i cellernes genmateriale, hvor det kan ligge inaktivt i lang tid. Almindeligvis foregår der imidlertid i større eller mindre grad en kontinuerlig produktion af nyt virus i aktiverede celler, hvorfra virus frigøres og inficerer nye celler. HIV-infektionen kaldes i starten den primære akutte HIV-infektion. 1-4 uger efter smittetidspunktet får ca. 30% af de smittede influenza-lignende symptomer eller mononukleose, og derefter forsvinder symptomerne igen. Da det ligner en meget normal virusinfektion, bemærker mange ikke symptomerne. Andre symptomer kan være feber og halsbetændelse samt influenza-lignende smerte i led og muskler, hede og lymfeknuder ved halsen, armhulen og lysning, hududslæt og hjernehindebetændelse med hovedpine og nakkestivhed. 4-8 uger efter smittetidspunktet har immunforsvaret lavet så mange antistoffer mod HIV, at antistofferne kan måles i blodet. Hos patienten må immunsystemet hele tiden lave nye immunresponser mod de nye varianter af HIV. Efter den primære eller akutte fase skifter HIV-infektionen til en kronisk HIV-infektion. Det tager lang tid for HIV at ødelægge immunsystemet, og derfor viser de fleste også først tegn på svaghed i immunsystemet 8-10 år efter de er blevet smittet, da infektionen stadig er aktiv i kroppen, og at der hver dag dannes et nyt antal virusceller, der ødelægger CD4-lymfocytterne. Det sker, da immunkapaciteten er faldet så meget, at HIV altså løber fra immunsystemet. På et tidspunkt er der mindre end 200 CD4-lymfocytterceller per mikroliter blod. Når det sker, er kroppen et let mål for alle mulige bakterier, svampe, virus og kræftceller, som en rask person uden problemer ryster af sig, og en HIV-smittet person har udviklet AIDS. Symptomerne er feber og en følelse af utilpashed, infektion med herpes zoster, som giver rødt og brændende udslag langs ribbenene, Kaposi-sarkom, som er cancervækst fra blodkar på grund af en type herpesvirus. Det viser sig som lillebrune pletter i huden og ses hyppigt i ansigtet. Pneumonisk cystisk carini, som er en form for lungebetændelse, der er smerter ved vejrtrækning og tør hoste. Infektioner med svamp i munden og halsen, der ses smerter ved synkning. Maligne lymfomer giver hævet uømme lymfeknuder, vægttab, nattesved og træthed. Hjernehindebetændelsen ses hos smitte med kryptokokker, svampeart, der ses hovedpine og nakkestivhed. Behandlingsmuligheder og behandlingsvirkningsmekanisme. Behandlingen af HIV. Det primære mål med behandlingen er at øge sygdomsfri overlevelse med maksimal hæmning af virusreplikationen og bevaring af immunologisk funktion. Forebygge udvikling af komplicerede opportunistiske infektioner. Behandling af komplicerede sygdomme. Det HIV relativt hurtigt udvikler resistens for antivirale stoffer, bruger man en behandlingskombination, der oftest består af 3 antivirale stoffer på mindst 2 forskellige grupper, som I kan se på billedet. Behandlingen helbreder ikke HIV-infektionen, men de antivirale stoffer hæmmer HIV i at vokse og reducerer dermed virusskade på immunsystemet. Det hindrer HIV-replikationen, altså dermed reavirus i kroppen, der kan skade immunsystemet. Immunsystemet får med andre ord en chance for at restituere. Risikoen for alvorlige opportunistiske følgesygdomme reduceres, og hos velbehandlede patienter meget lille. Behandlingsformål er at undgå udvikling af AIDS. Behandlingen er ikke helbredende, men kan forlænge levetid. Behandling 1. Man behandler ligeledes med antivirale midler i fasen med AIDS. Derudover behandler man en enkelt infektionssygdomme med antibiotika. Efter overstået infektion vælger man tidligere alligevel at fortsætte antibiotikabehandling for at forebygge nye infektioner. Konsekvenser ved ubehandlet sygdom. Man får et severe eller cervical immunforsvar.
HIV angriber CD4-cellerne, som er en undergruppe af de bipolar blodlemmer. Disse er vigtige del af behandling af infektioner, og ved ubehandlet HIV-virus vil disse CD4-celler ikke være i god nok stand til at behandle selv simple infektioner, og man kan eventuelt få en blodforgiftning. Hvis man ikke behandler HIV med antiretroviral medikamenter, kan HIV udvikle sig til AIDS, som kan være en kraftig og skadelig infektion eller en kraftig form. Hvis en given person ikke får medicin, er det høj chance for at overføre sygdommen til barn. Hvis et eller flere mennesker finder ud, at de har HIV-AIDS, men ikke behandler sygdommen, vil der blive fuldt mange børn med samme sygdom. Ofte vil de miste en eller begge forældre til AIDS, når de er børn. Hvordan smitter undgås? Seksuel kontakt. Brug af kondom reducerer smitterisikoen ved overførsel af HIV med 80% på de lange bane. Hvis kondomer altid bliver brugt per velsamleje, er risikoen for at få HIV mindre end 1% om året. Fra mor til barn. Moren skal bruge antiviral medikamenter under graviditeten og efterfølgende. Desuden er det bedste at give barnet flasker i stedet for amning. Vaccination. I øjeblikket er det ikke nogen autoriseret vaccine for HIV, men den mest effektive vaccine, der blev udgivet i 2009, reducerer risikoen for omdannelse med ca. 30%. At man kan undgå smitte via blod fra et stof. Man skal ikke bruge andres kanyler. Det er vigtigt, at infektioner eller åbne så på en krop ikke inficerer en andens blod eller så. Folk der tager stoffer med mere skal altid bruge rent kanyler. Opmærksom fra samfundets side. Så har vi nogle kilder, og det var det.